Jeg bruger meget. Og det er gode idéer. Er du afhængig af de sociale medier? Nej, det er ikke sådan. Hvad laver du på de sociale medier? Jeg føler med, hvad mine venner laver, eller ser sjove videoer, eller finder med, hvad de kendte sådan. Ja. Hvorfor bruger du de sociale medier? Det er jo for at finde med. Gør de sociale medier dig glade? Ikke sige, det gør mig glad, men altså, det er meget dejligt at Jeg vil starte. Hvad synes du om de sociale medier? Det er en rigtig god opfindelse, Hvorfor? fordi jeg bruger rigtig meget tid på det. Er du afhængig af de sociale medier? Nej, det vil jeg ikke sige. Hvad laver du på de sociale medier? Skriver med vennerne, ser nogle sjove videoer. Gør de sociale medier dig glade? Jeg ved ikke, at de gør mig glad. Altså, de gør mig vel glad, når man kan skrive med vennerne, men ikke sådan glad. Hvad synes du om de sociale medier? Jeg kan godt lide sociale medier, Hvorfor? så kan man have kontakt med sine venner. Er du afhængig af de sociale medier? Ja, Hvad laver du på de sociale medier? jeg skriver med folk og ser, hvad folk kan ud. Gør de sociale medier dig glade? Det ved jeg ikke. Hvad på de sociale medier? Altså, jeg synes, at det er en god ting, så man kan holde kontakt med sine venner og så videre, men der er også nogle ulemper ved det. Hvad er det for nogle ulemper? Altså, man kan let komme til at misforstå hinanden, hvis nu man skriver med sine venner, og fordi man ikke ved, hvordan personen siger det, så kan man let komme til at tro, at tro det på en forkert måde. Og så kan folk til også komme op og skændes på grund af det. Er du afhængig af det? Det tror jeg, jeg bruger det i hvert fald ret meget. Hvad laver du på de sociale medier? Altså, jeg har været meget sådan opdateret med mine venner, men også sådan med selve verden omkring. Og så skriver jeg selvfølgelig med mine venner, som jeg ikke ser i hverdagen så tit. Så Gør de sociale medier dig glade? ja, altså fordi jeg kan holde kontakt med mine venner, som jeg ikke ser så tit. Det gør mig da glad. Så ja. Føler du, at du er nødt til at være på de sociale medier for at føle sig anerkendt? Nej, ikke rigtigt. Hvorfor? Fordi man kan også blive anerkendt på andre måder. Tror du, at de unges livskvalitet bliver styrket eller svækket, når de bruger sociale medier flere timer dagligt? Styrke. Hvorfor? Fordi hvis det er, man for eksempel er i et andet land eller i en anden del af landet, så kan man stadig skrive sammen og kommunikere. Det er ikke sikkert, man kan det ellers. Føler du, at du er nødt til at være på de sociale medier for at føle sig anerkendt? Nej, så godt det er ikke så spændende. Tror du, at de unges livskvalitet bliver styrket eller svækket, når de bruger sociale medier flere timer dagligt? Hvorfor? Jeg tror, det gavner ret meget, men hvis man kan følge med, hvad der sker rundt omkring.